Jakob, 3 point i Aarhus, det er noget, der luner. Hvad tænker du om den præstation, du så for drengene i dag? Jamen, først og fremmest så er man jo glad. En ting, det er 3 point, men som vi lige har snakket om ind i omklædningsrummet her efter, at det var en solid præstation. Og det er jo det, altså man render og træner uge efter uge, og så kan man sige noget på forhånd, hvordan man gerne vil have en kamp skal forløbe. Så er det jo, at man er i kontrol stor del af kampen, man får kredet chancer, man holder modstanderen fra fadet, og det var jo på den konto relativt helt støbt i dag. Så det er en god følelse, man står med. Hvad var der sådan i spillemæssigt, som du er mest tilfreds med? Jamen, jeg er mest tilfreds med, at vi skaber noget, vi gør ondt på dem, og vi får dem til at arbejde baglands. Og så er jeg også tilfreds med, at vi holder nuller. Altså, jeg kun lige huske en stor chance til dem i anden halvleg. Så det er lidt det samme. Altså, det er det her et solidt kampbillede set med Viborg-briller. Det er jeg rigtig, rigtig godt tilfreds med. I forhold til de seneste 2 kampe, hvor vi egentlig også har fået OK med point, men du ikke har været helt tilfreds med præstationen, hvad er så, der var forskellen på dem i dag? Jamen, jeg synes jo, jamen en lille detalje, som vi har snakket om med at være fremadrettet og tænke fremad, både i brudet, men også bare generelt på bolden, når mulighederne byder sig, jamen det sker jo omkring mål nummer 1, hvor vi får nogle situationer, som vi kan man sige har fokus på, som vi ved kan gøre ondt på modstanderne med de dygtige spillere, vi har. Og det er jo sådan noget, der er med til at gøre en forskel i dag og gøre det til en god præstation. Og 2 angriber på måltavlen, hvad betyder det? Jamen, det betyder meget. Jeg ved, det betyder meget for den enkelte angriber at score mål. De ånder og lever for det. Det tror jeg, vi har snakket om før. Men så også, skal man også huske på, at man løber og arbejder en vis lemstil ud af bukserne ned bagved, som keeper, forsvarsspil, forsvarsspiller, midtbane osv. Og så det der, den der gode tryghed og fornemmelse, man får, når man ser de forreste. Ja, en ting det er, at de også arbejder hårdt derop, men de også leverer. Og få output på det, det er bare en god synergieffekt for hele holdet.